Hvordan er det så at stå i garderobe? Det er pissefedt at stå i garderobe. Jeg elsker at stå i garderobe. Man hygger sig bare pisse meget og møder en masse mærkelige mennesker og drikker skide mange øl. Skide fedt. Jeg faldt i søvn på toilettet under julefrokosten. Til min audition skulle jeg være en kat. Til vores julefrokost løb jeg frontalt ind i en væg udenfor nøgen. Hvordan har du det? Jeg er pissefedt. Jeg stod på hænder og fortalte blondine-jokes til min audition. Ui. Jeg stod og fortalte lidt om mig selv, da jeg spiste en banan. Det var for eksempel en gang, jeg var uden bukser på. Det var alt. Fuck, det er fedt at stå i garderobe. 3 gode ting med Miraculous. Fællesskab, bad, øl. Det var ikke helt det. 3 gode ting med Miraculous. 3 gode ting med Miraculous, men det var fællesskab. 3 gode ting med Miraculous. Fællesskab, nøgenløb og gratis øl. Bajer. Til min audition skulle jeg simulere sex med en kartoffel. Fordi jeg var ude i rigtig meget. Nu stod jeg og snakkede bare lidt sådan lidt om mig selv. Da jeg stillede op som næstformand, skrev jeg et erotisk digt. Nej, det var langt tid. Til min optagelsesprøve, der spurgte de, om jeg kunne noget specielt, og så sagde jeg så, at jeg kunne ryste røv rigtig godt, og det viste jeg så. Ja, så er der bajer. Gratis bajer. Jeg lavede en sexstilling. Og så er der gratis tæmser. Anker tror, han har magten, men i virkeligheden er det mig. Bajer. Jeg skulle synge og danse som Justin Bieber. Bajer. Jeg er pissefedt. Bajer. Til min audition skulle jeg danse og synge til Justin Biebers Baby. Jeg er heldigvis en stor fan af ham, så det var lækkert. Endnu en, der ikke klarer det. Yes, det er sådan sker det altid. Jeg ved, om der er overhovedet nogen, der er kommet med i år.